Hej Mark, det er Klaas. Jeg skal lave opgave 6, og herover har jeg vores opgaveark, og her er så tilsvaret. Jeg har været lidt i tvivl om, hvordan jeg ligesom skal fremlægge den her opgave, om vi skal sådan gennemgå den, eller lave den sådan helt fra start af. Men jeg har så lavet en kombi af det, hvis man kan sige det sådan. Allerførst så vil jeg læse opgaven op, og så vil jeg bagefter vise dig, hvordan jeg har gjort i Inspire til at udregne A og B. Nedenstående tabel viser en opgørelse over det årlige antal reklametimer, der bliver vist på de danske tv-kanaler i perioden mellem år 2000 og 2010. Og så har vi så vores schema her, som der så viser en forskel på 10 år, men ikke viser alle årstal. Den viser kun 2000 og 2005, 2008, 2009 og 2010. Og så kan jeg så se, så har vi vores reklametimer hernede. Og så i en model kan udviklingen i det årlige antal reklametimer på de danske tv-kanaler beskrives ved hjælp af den her formel. Og det er så T for tiden, eller F gange, eller F faktisk T, er lige med B gange A opløftet til T. Hvor F faktisk T er det årlige antal reklametimer på de danske tv-kanaler, og T er antallet efter år 2000. Det vil sige, at T er antallet efter år 2000. A. Benyt tabellens data til at bestemme A og B. Den nemmeste måde at gøre det, det er ved først at få alle vores data ind her på vores schema, i Inspire herover. Jeg har lagt ind i lister og regneark, og så har jeg så sagt, okay, først skal vi finde vores år 0, og vores år 0, det er så i år 2000. Det vil sige, at vores skæringspunkt i y-aksen, det vil jo svare til hvad der er x med. Og det vil så ligge på de 4953. Så det her over, det er egentlig vores x-akse, og det her det er så vores y-akse. Vi har sådan en ubekendte årstal her og her, men det er ikke så relevant. Altså det gør bare for at sikre, at vi kan være på vores regression. Så det er egentlig ikke så stor betydning. Og det vil så kunne hjælpe af regression senere, hvor meget der nu var for det video. Men det behøver ikke en opgave. Okay, først så skal vi bare bestemme A, fremskrivningsfaktoren, og B, skæringspunkt i y-aksen. Jeg har så vendt at lave en regression af vores data her. Under eksponentiel regression. Og den er så kommet op her, som I kan se. Og det første vi lægger mærke til, eller det første vi burde lægge mærke til, det er i hvert fald, hvor tæt vores R2 er på 1. Jo tættere den er på 1, jo mere troværdig kan vores skæringspunkt på y-aksen og vores fremskrivningsfaktor ligesom være. Og det er noget med, at man ikke har alle værdier, og det altid kan svinge meget lidt, da det er en eksponentiel funktion, og man vil aldrig nogensinde rigtig kunne sige forud, hvad tallet vil være. Men her har vi i hvert fald et form for tal, som er skrevet tæt på, hvor svaret kan være på ansvaret. Nå, men det er lige meget. A og B skal bytte sammen på. Det er noget engelsk, amerikansk til Inspire. Og vi kan se her, at vores B-værdi, den er, som den skal være. Og vores A, vores fremskrivningsfaktor, ligger på 1,10. Hvis man lige fjerner det sidste der, det er lidt irrelevant. Det første vi lægger mærke til, det er, at den er positiv, den ligger over 1, det vil sige, at den er stigende, vores regression er stigende, og det kan man så også kigge på vores tal igen og sige, okay, det passer med, den er stigende, fordi den er jo ligesom ikke faldet over de 10 år. Så altså det jeg har gjort til at starte med, det er at sige, okay, nu har vi lidt ligesom klaret B'eren og A'eren. Da vi har B og A her, så har jeg så sat det ind i det her note her, for at kunne udføre opgave B. Opgave B går ud på, at vi skal bestemme den tid, der går, før det årlige antal reklametimer er fordoblet. Det vil sige, det årlige antal
Okay. Den nemmeste måde at finde fordoblingskonstanten på, er ved at sætte det ind i en graf, da det gør det mere overskueligt for andre, og det er nemt at vise. Det første jeg har gjort, det er at sætte vores funktion ind i noteapplikationen, og så har jeg fået den til at angive F1. Så har jeg så gået ind i grafer og sat min F1-funktion, den her, ind i grafen, og som vi kan se er den eksponentielt stigende. Det første jeg gjorde, det var at sætte 2 punkter ind på vores graf. Det er lidt lige meget hvor du sætter dem ind på din graf. Jeg har så valgt at bruge vores x-variabel, eller sætte vores x-variabel ind som 0, da det gør det mere overskueligt, da vi skal finde fordoblingkonstanten T2. Det du så gør, det er at du siger, okay, lad os nu sige, at det her det er vores år 0, og det er det så. Det vi så gør, det er at vi tager vores andet punkt herop, og så siger vi, okay, hvis vi fordobler det her punkt med dobbelt så meget som vores tidligere punkt, så vil vores punkt helt automatisk vise x-værdien. Og x-værdien er jo antal år. Så man kan sige, at forskellen mellem x2, eller x1 her, og x2 her, det er ligesom hvor lang tid der er gået mellem fordoblingen. Så det jeg sådan rent faktisk gjorde, var at sige 4963 gange det med 2. Det vil give 9926. Og det vil så automatisk flytte punktet hen, hvor det passer med det givne år, det tager at fordoble reklametimerne. Og som I kan se her, så den skærer ikke, men som I kan se her, så ligger punktet med en x2-værdi, eller x-værdi på 7,27, og det vil sige, at vores T2, eller fordoblingskonstant, egentlig bare er 7,27, da vi har x2 minus x1, og da x1 er 0, som I kan se heroppe, så vil det kun give 27, 7, og x2 er ikke 10, x1 er 0, og x2 er lige med 7,27. Enter. Hvad vil det sige, at fordoblingskonstanten er 7,27? Det vil sige, at efter 7,27 år, så man kan sige det sådan, så er reklametimerne fordoblet. Og man kan så sige, okay, det er måske ikke 100% troværdigt i forhold til det her, men det vil det jo aldrig være, da vi ikke har dataerne. Så den tid, der vil gå, før at vores årlige antal reklametitler er fordoblet, det vil være 7,7 år.